Jeg hedder Max Meyer, og jeg er leder for Dansk Zionist Forbund, eller jeg er formand for Dansk Zionist Forbund. Konflikten på fra dit synspunkt? Der er jo mange konflikter. Det er jo bare én konflikt. Det er en diskussion om tro, grænser og religion. Men hvis man spørger lige befolkningen, så er der ikke tvivl om, at årsagen til, at konflikten den overhovedet findes, det er på grund af mange af de arabiske lande, der ikke ønsker en jødisk stat, altså et Israel. Men grænser og så videre, de er også indblandet i konflikten. Men hovedårsagen det er altså, at de arabiske lande ikke ønsker et land, som ikke er arabisk. Hvordan kan løse konflikten? For mig er det bare, at andre lande skal blande sig ud om, og at de sætter det op til at være noget meget stort, den her konflikt. Og det kræver også, at palæstinenserne, altså folket, holder op med at støtte terrorangreb mod israelerne, altså Hamas osv. Men også bare her i Europa, det kræver bare, at vi glemmer situationen og lader dem klare det selv, lade dem løse det selv. Fordi landene kan godt sammen, og de har brug for hinanden. Fordi israelerne har brug for, at palæstinenserne kommer ind i landet og arbejder for dem. Og palæstinenserne har brug for et arbejde. Og jeg ved ikke om du ved det, men der er den præcis samme situation her i Cypern. Eller ikke her i Cypern, men i Cypern. Og vi tager til Cypern på ferie uden sådan helt at jeg tænker over det. Cypern er også delt op i en tyrkisk del og en græsk del. Og teknisk set har de ikke sådan en decideret fred, hvor de har deres eget land hver. Men de kan godt sammen, og ja, de lever sådan meget godt sammen. Og det er fordi vi har overladt dem til dem selv. Vi lader dem klare deres egne problemer selv. Og hvor stor indflydelse har det på konflikten? Ja, Hamas har en grusom indflydelse. Hamas er for mig og mange andre ifølge FN og EU en terrororganisation. Men det er ikke kun derfor, jeg bryder dem. Jeg bryder mig selvfølgelig ikke om terrorisme. Men Hamas har erklæret, at der slet ikke skal være et Israel. De har ikke mål om at slutte fred. De har ikke mål om at dele Jerusalem med israelerne. De vil have Israel helt væk fra landkortet. Og så er det jo klart, at israelske politikere ikke kan diskutere med nogen, som vil have dem og deres land væk fra landkortet. Det er jo ligesom, hvis vi to skulle sidde og diskutere, men i hemmeligheden vil jeg faktisk bare dræbe dig. For ja. Hej, jeg hedder Fatih. Jeg er formand for Dansk Palæstinensisk Venskabsforening. Hvad er konflikten fra dit synspunkt? Ja, den går ud på, at du har en besættelsesmagt Israel og et besat folk Palæstina. Altså først og fremmest konflikten det er en politisk konflikt. Og ja, konflikten går ud på, at du har en ideologi, der hedder zionisme, der kom til Palæstina for ca. 80-90 år siden. Og den har med formål i at få et hjem til jøderne, til det jødiske folk. På bekostning af det palæstinensiske folk. På grund af at forfølgelsen af jøderne og holocaust og alle de der forfærdelige ting, der er sket mod jøderne, så blev man nødt til at gøre noget ved problemet, altså give jøderne deres hjem. Og så det løste man ved at smide palæstinenserne ud af deres land, og og så fik jøderne det, og så kan I se hvor det er på vej hen, og ja, det er så bare det grundlæggende ved konflikten. Hvordan mener du, at man kan løse konflikten? Her på Dansk Palæstinensisk Venskabsforening arbejder vi på at få Danmark, EU og USA med på en tostatsløsning, som de allerede har. Palæstina er for den her løsning, og det er en løsning, som gør, at de kun får 22% af det oprindelige Palæstina. De får altså noget af Vestbredden. Palæstina er villige til at gå på kompromis, og de vil gerne have, at alle lige meget baggrund kan leve side om side, ligesom de gjorde i det gamle Palæstina, hvor altså palæstinenserne havde deres eget land. Men problemet er, at Israel er meget mod den her løsning. De gider ikke engang at give palæstinenserne 22% af landområdet. Og det er derfor, at alle de her forfærdelige bosættelser sker hver dag. Altså at israelere kommer ind på palæstinensiske områder, og så fjerner dem derfra, og det gør nogle pressede palæstinenser endnu mere presset, end de allerede er. Og så det er derfor, at der sker de her angreb over et Hamas og sådan noget. Hamas, og hvor stor indflydelse har det på konflikten? Som jeg sagde tidligere, det her det er en politisk konflikt om et stykke land. Problemet med denne konflikt og andre konflikter der ikke bliver løst, der er religion. Og med konflikt mellem to folk med forskellige religioner er, at det flytter sig over fra at være en politisk konflikt til at være en religiøs konflikt. Og det sker på begge sider. Israelerne bliver mere religiøse og mere zionistiske,
Men det skal man også se på den palæstinensiske side. Og så Hamas er faktisk et produkt af besættelsen, så de er jo faktisk bare frihedskæmper. Men eftersom at israelerne er meget gode til at undertrykke palæstinenserne, gør det folk meget mere offensivt og meget mere utilfreds. Fordi hvorfor vil vi have fred med nogen, der dræber, undertrykker og fængsler vores folk? Jeg hedder Anders Jekov, og jeg er mellemøstekspert og journalist for Politiken. Kig nu på fra dit synspunkt. Konflikten handler i bund og grund om, at to folk, det palæstinensiske og det jødisk-israelske folk, gerne vil have en stat i præcis det samme område, og ingen af dem har for alvor indset, at de ikke får hverken fred eller en holdbar stat, hvis de ikke deles, også som Jerusalem, som ligger i midten af det hele. At man kan løse konflikten. Israel er nødt til at opgive sine bosættelser og opgive hele sin besættelse af Vestbredden, medmindre man kan forhandle sig frem til at bytte nogle landområder. Men forudsætningen for, at det kan ske, vil være, at begge parter er parat til at leve i fred med hinanden. Og hvor stor indflydelse har I på konflikten? Jeg tror, Hamas er den altafgørende magthaver i Gazastriben og også ganske vigtig på Vestbredden. Men hvis Gaza-palæstinenserne ikke med god grund føler sig indført af Israel og Egypten, vil Hamas næppe få så stor en tilslutning. I virkeligheden tror jeg ikke, at noget parti er vigtigere end de konkrete vilkår, som israelerne og palæstinenserne lever under. Det er konflikten og besættelsen, som gør deres liv belastet og forpestet deres indbyrdes forbindelse.